H.C. Andersen havde reddet Koldinghus. Nu har jeg taget jer med over her på den anden side af Slotssøen. Og det har jeg af en helt særlig grund. Fordi lige præcis, ja måske lige præcis her, der sad H.C. Andersen i 1830 og betragtede den smukke ruin og tegnede simpelthen en tegning af Koldinghus, som det så ud på det tidspunkt. Men H.C. Andersen, han var forfærdet, da han lige pludselig opdagede, at ruinen faktisk var ved at forsvinde. Fordi det, der skete efter branden i 1808, det var nemlig, at ruinen blev storleverandør af byggematerialer til huse og gårde i området. Der er simpelthen huse her i Kolding, som er opført med byggematerialer fra slotsruinen. H.C. Andersen gik til regeringen, og året efter kom der faktisk en såkaldt kongelig resolution, som lukkede ruinen og forbød folk at hente byggematerialer på Koldinghus. H.C. Andersen havde reddet Koldinghus for eftertiden.